kunstgræs og frostgrader er skiftet ud med græsplæner og plusgrader. Og cheftræner Morten Wiehorst glæder sig til at få trænet under varmere himmelstrøg. Vi glæder os selvfølgelig at komme til at spille på rigtig græs. Detaljerne i spillet. Blive dygtigere med bolden, blive dygtigere i presset. Få spillet 3 kampe, komme nærmere en startopstilling. Få arbejdet med nogle af de detaljer i spillet, som er lidt nemmere, når klimaet er lidt varmere, når vejret er lidt varmere, hvor man kan stå lidt mere stille, hvor man ikke står og fryser. Så en masse detaljer skal der bruges til, og vi glæder os selvfølgelig til at komme afsted og kunne træne en masse. I spiller 3 testkampe. 2 mod 2 norske hold, og 1 mod nogle kontraktfri spillere. Hvad håber du på at se i de kampe? Nå, som jeg siger, vi skal arbejde videre med vores spil. Jeg kender ikke så meget til modstanderen, men det er fra den bedste liga i Norge, og det her hold af spanske spillere kan også være rigtig, rigtig godt. Selvom spillerne ikke har nogen kontrakter, så jeg regner med kompetent modstand, og modstandere, hvor vi bliver afprøvet, og vi kan træne vores spil. Så det er ikke så meget anderledes end alle mulige andre træningskampe. Det er at blive dygtigere i spillet, og selvfølgelig nærme os den form, som vi gerne skulle have, når vi starter lige igen.